Ja, jeg blev spurgt, om jeg ville spille til Grundlovsfest for Ny Alliance for en lille uge siden. Og jeg vidste så ikke rigtigt, hvad det var for noget. Men jeg vidste i hvert fald, at hvis man skulle have hende der Pia Kjærsgaard ud af vagten, så var det nok en meget god idé at komme med sin guitar. Tak. Min bror, han giftede sig med sin gymnasiekæreste for, det må snart være 12 år siden. Og sådan en måneds tid før, der var han så nede i, hos imamen og blive muslim. Og min lille nevø, han er muslim, og ja, men vi har bare haft noget frygt i familien igennem de sidste år, fordi at det så bare ikke, det så bare uheldigt ud udviklingen. Så jeg vil bare sige fra mit hjerte, tak fordi at det ser ud som om, at der er rigtig mange, der synes, at nu skal hun ikke have så meget at sige mere i hvert fald. Og så kommer der nogle kærlighedssange. Iben havde været sømand, og datter er Tisvildes købmand, og hun var vild med bold og med at fiske månen. Vil du se min barndomsklitter? Jeg sagde ja og tænkte mit, og så tog vi afsted med piknikkurv og termoflaske, og røg, så vi kunne ofre aske, når vi nåede frem. Men intet var, som hun kunne huske. Klitterne var fyldt med huse, og hendes barndoms kælkebakke var egnet den af kvædekratte. Og fandme nej, nu går vi op og kigger ud fra bakkens top. Der sad vi så på Sjælland, til bakkens ejer smed os væk, man. Hvor blev jeg vred, hun blev ked, vi tog hjem, og det var det. Iben blev vist, at der sejler, traf en surfer, som blev sejler. Måske er de en klip, hvor de kan fiske månen.